Hej, mit navn er Philip Fosbøl, og nu skal vi se på et eksempel med fordampning af ammoniak i forbindelse med energibalanceberegninger. Så ammoniak er jo et stof, som man kan bruge til mange forskellige ting, blandt andet i gødningsindustrien, men det kan også bruges i en del af kraftværksektoren til netop at reducere mængden af NOx, der kommer ud i den anden ende af forbrændingskammeren. Og det vil altså sige, at de uforbrændte nitrogenoxider, der eksisterer i røgen, kan altså reagere med ammoniak og så danne nitrogen og vand over en katalysator. For at kunne levere ammoniak ind i reaktoren, så vil man typisk få ammoniakken, den er opbevaret ved lav temperatur og lav tryk, eller normalt tryk, sådan så det er, at man har det i en beholder, som ikke behøver at være tryksat. Så for at få det ind i sit forbrændingskammer, så skal man altså lige have hævet temperaturen, for at få det til at komme ud af sin, ligesom sin beholder. Og det vil sige, at det er altså væskeformen i ammoniak, der er her i tilfældet 1 kg i timen, 1 bar minus 40 grader, og så kommer det ud i den anden ende. Og hvor meget energi så skal der så bruges til det? Så der er nogle generelle oplysninger omkring ammoniak her. Der er varmefyld, altså nogle varmekapaciteter. Der er en molmasse og kogepunktstemperatur. Og også en fordampningsvarme. Så energibalancen er jo ret simpel i det her tilfælde, det vil sige, at mængden energi, der skal tilføres, er lige med ændringen i entalpien på vej ind og ud af selve den her opvarmningskammer. Så vi tager bare udgangspunkt i, at ammoniak er væskeform i minus 40 grader, som er tilstandens betingelser. Det er altså en smart måde at gøre det på. Så er der et bidrag fra opvarmning af ammoniak fra minus 40 grader til kogepunktet. Så er der en kogepunktsentalpi, vi skal have i spil her. Og så er der opvarmning fra kogepunktet så op til 30 grader. Og kogepunktet, hvad var det? Jamen det var normalt kogepunktet her, minus 33 grader. Og det er også det, man kan se i ligningen hernede, når vi har puttet ind i integrationen. Så er der et bidrag for opvarmning af væske, kogepunktet, og så et bidrag for opvarmning af gassen. Og her der mangler så en hel masse enheder, men i sidste ende så kommer man altså ud med, at der skal bruges ca. 26 kilojoule per mol. Og fordi at vi har 1 kilo ammoniak, hvis vi går tilbage igen til figuren, så er der 1 kilo ammoniak per time her. Så det er 1000 gram, så det er altså ca. 59 mol per time, som ryger igennem det her opvarmningskammer. Og når man så regner mængden energi ud, jamen så bliver det ca. 1500 kJ per time. Og det er jo oplagt, at man vil regne om til det der, til watt for eksempel, så der skal man så dividere med 3600, og det bliver jo måske så cirka en halv kilowatt. Godt, det var det eksempel.